1, nu. Filmer I? Ja, det er snyd, det er det med hende. Det er da ikke snyd, det er sgu smart. Skal vi så også gøre det? Kom nu. Ja! Værsgo. 2, 1, nu. Man. Husker. Jamen, de gjorde da også det der med flasken. Du heldigvis. Jo, men det... Så stopper den. Er I klar til, Jeg er med på tæller? Og vi Er du klar, Kisha? 3, 2, 1, nu. Jeg har ikke set noget. Første bassin. Ja. 5, 53. Det er sgu flot. Så en anden tid, der gør. 1, nu. Og så standsen. Nej, her var det. 6 sekunder og 11 hundrededele. 6 sekunder. Ja, okay, jeg har det her på video. Nej. Prøv lige at vente så. Er du klar? Filmer du? Det er fandme ærgerligt. Film, for det ser super 3, fedt ud. 2, 1, nu. Det er fandme ærgerligt. Der kommer den kommer der. Nej. Og nu har vi tændt. Men prøv at høre, vi får en rigtig fin film med krudt i, ikke? Ja, ja. Nu tager vi bare lidt tid bagefter igen. Nu passer på, fordi brandvarme. Vi klipper bare. Det var rigtig flot. Der er en tilbage stadigvæk, ikke? Hey, den er ikke inde i den der vulkan der. Mine øjne efter det her, mand. Der er stadig en tilbage. En tilbage. Ja, jeg mener, man bare